Joachim? Ja. Du har stadig skæg? Ja. Skulle du ikke tage det af? Prøv nu lige at høre her. Valget er ikke engang godkendt. Valget er overstået. Det er ikke, men det er ikke godkendt, og Borgernes Parti er ikke en folketingsgruppe. Hvorfor siger du, at valget ikke er godkendt? Det skal da godkendt, så er der en forretningsorden inde i Folketinget. Forretningsudvalget til valgs godkendelse, de er da ikke trådt sammen med noget godkendt det her. Joachim. Og partiet er ikke en folketingsgruppe længere. De kan ikke Joachim, engang få gruppestøtte. Du snakker. De taler på en teknikalitet. Det er en teknikalitet. Du taler som den politiker, du var en gang. Jeg siger bare, er man et mandfolk, eller er man ikke et mandfolk? Jeg minder lige om, jeg havde en stråhat på, jeg ved ikke, om du husker det, Joachim? Jo. Og hvad var det, der skete, da jeg tabte væddemål? Ja, så tog du det selvfølgelig af, for det spiste du den. Ja, for det skulle du. Fordi LA var jo valgt ind, og var ikke brudt sammen, allerede inden valget var godkendt. Så selvfølgelig skulle du æde den stråhat. Og du kom vist også kun halvt igennem, så vidt jeg husker. Valget er klar. Tiden er den rette. Og nu er det op til danskerne. Jeg har derfor i går meddelt Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Og derfor har jeg i dag meddelt Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Velkommen til BT's politiske podcast, BT Valgkamp. Det er podcasten, hvor BT's politiske eksperter hver uge fortæller dig, hvad du skal vide om de største historier i dansk politik. Og så gør vi dig klogere på det helt store spørgsmål. Hvem bliver Danmarks næste statsminister? Mit navn er Simon Rikard Nielsen. Jeg er chefredaktør på BT, og med i studiet har jeg debatredaktør Joachim B. Olsen. Hej Simon. Og politisk analytiker Henrik Kvartrup. Hej Simon. Hej. Og så kan jeg konstatere, så er boys samlet. Det er drengeklubben. Det er drengeklubben. Altså, ingen piger. Det er dejligt. Politisk redaktør Emilie Jæger, hun er ferie. Det har vores podcast-redaktør jo også, Maria Jasmin Dam. Nu er vi alene hjemme. Vi er alene hjemme, men det betyder faktisk... Vi savner dem. Ja, og det giver en udfordring på en anden front, nemlig Joachim. Nu er det os to, der repræsenterer ungdommen. Ja, hold din det er virkelig middelalderne. Ja. To middelalderne og en gammel. 2 unge mænd og en hvad? Men så har jeg taget en ung mand med i studiet, der trækker den ned gennemsnitsalderen. Kære lyttere, jeg er nødt til også at byde velkommen til Bob. Bob er Henrik Kvartrups hund. Som ikke engang er 2 år nu, så det trækker gennemsnitsalderen betragteligt ned. Det har du en god point. Alright. Vi skal til dagens spiseseddel. Vi tager en runde på en ren status. Hvor... Skal du ikke spørge, hvem der bliver den næste statsminister i Danmark? Jo, det kommer til allersidst. Det er sådan en cliffhanger. Nå, okay. Det er fordi, så er vi sikre på, at lytterne de hænger på hele vejen igennem. Okay. Runde 1, det er en status. Hvor står vi egentlig lige nu? Så tager vi, hvad er perspektivet, hvad er næste skridt? Herunder især så fokuserer vi på Venstre og Konservative. Hvad gør de? Så slipper vi ikke udenom Cirkus Borgernes Parti. Den vender vi også lige. Og sidst men ikke mindst, så tager vi der er kommet en meningsmåling efter valget. Alright, status lige nu. Henrik, vil du ikke lige gøre os alle sammen? Kan du ikke lave en opdatering, en opsummering? Hvad er det, der sker lige nu? Vi er igennem det, jeg vil kalde første akt af de her regeringsforhandlinger. Fungerende statsminister Mette Frederiksen har været kongelig undersøger. Hun har afsøgt muligheden, det er jo det, hun blev bedt om af kongen, og afsøgt muligheden for at danne en regering, som skulle orientere sig mod venstrefløjen, hvor det mest borgerlige parti ville være Moderaterne. Det er ikke gået så godt. Der er ikke nogen form for enighed der. Jeg vil så sige, det var der nok heller ikke så mange, der havde forventet, at der ville være i første omgang. Så det er sådan set meget forventeligt, at vi nu skal videre til akt 2, hvor en kongelig undersøger, og om det bliver med Mette Frederiksen, eller måske Troels Lund Poulsen, det mener jeg faktisk er for tidligt at sige, hvor en kongelig undersøger skal undersøge muligheden for en anden regering. Og det er jo så der, at vi skal begynde at kigge lidt på Venstre og Konservative, om de kunne komme ind i en eller anden bred regeringskonstellation. Det er vi ikke gået i gang med endnu.
det kommer vi snart i gang med. Og det springende punkt, det er, hvem bliver den kongelige undersøger i det forløb? Og jeg vil godt høre mere om, hvorfor det ikke er gået så godt, som du siger, Henrik. Men allerførst, Joachim, kan du ikke lige lave sådan en behind-the-scenes reportage? Altså, hvad er det egentlig, der sker derinde? Er det i gåseøjne kun politikere, altså partilederne, som er med i de her sonderinger? Eller hvad sker der egentlig inde i lokalet? Nej, dem, der er med, er selvfølgelig partiformændene, og så deres sekundanter i partierne, toerne i partierne, og så er det også folk fra partiernes sekretariater, altså dem, der sidder typisk i det politisk-økonomisk sekretariat, hvad det nu må være. Dem partierne har ansat til at sidde og udvikle politik. Og så er der selvfølgelig også embedsfolk med. Altså statsministeren har jo sit embedsapparat bag sig, og det hjælper hende, når man forsøger at danne en regering. Og det er jo både udarbejdelse af forskellige notater, beregninger osv., men de spiller jo også ind. Altså de har jo også en politisk forståelse. Og lad mig lige give et eksempel på det, hvordan de kan spille ind. Altså nu, Store Bededag var jo meget berømt sidste gang, der skulle dannes en regering, og der har været sådan den her nærmest efterforskning af, hvem fandt på det. Jeg tror ikke, det er noget helt skævt bud at sige, at det var nok en embedsmand, der bragte det til bordet. Så kan det være, der var nogen, der sagde, at det er en knæbelgod idé, eller nogen, der sagde, at det var en dårlig idé. Men det er bare et eksempel på, hvordan embedsmænd kan komme og lægge forslag ind, som politikerne så forholder sig til. Er du ikke enig, Joachim? Fuldstændig. Altså, de lytter jo til, hvad politikerne siger. Hvis politikerne sætter nogle mål op om, at vi skal nå så meget i arbejdsudbud, og de kan ikke blive enige om, hvordan, så kommer embedsmændene jo med forslag til løsninger. Men det er bare, når I taler om det, man kan jo godt få det indtryk, at det er, at de kommende 4 års politiske debat bliver afgjort nu her. Altså de politiske slåskampe, kompromiserne og forligene. Altså bliver de afgjort i de her dage, og så resten de næste 4 år, det er rammerne for den regering, der så, og det skal vi jo lige understrege, bestemt ikke er dannet endnu. Altså, og vi aner ikke, hvad det bliver. Men altså, når vi på et tidspunkt får en regering, så er det de her forhandlinger, der kører for øjeblikket, der sætter rammerne op om den regering, som så bliver dannet. Det vil altså en flertalsregering eller en mindretalsregering, eller hvad har vi? Men så bliver der også lagt nogle planer allerede nu. Jamen, det som hvis de bliver enige, er sket lige nu, det er, først har man jo, de har haft nogle møder, hvor de jo, sådan sonderingsmøder, der melder partierne jo ind, hvad er det, der er vigtigt for os, hvad er det for nogle forslag, vi gerne vil have gennemført i et regeringssamarbejde, og støttepartierne melder også ligesom ind, hvad der er vigtigt for os. Den fase, de er gået ind i nu, det er, hvor de sidder og skriver ting ned. Så man sidder faktisk nu og laver aftaleudkast. Og det er næste led, fordi det er jo der, hvor du skal formulere på skrift, hvad er det, som vi er enige om? Hvad er det, vi vil gennemføre? Så det er sådan set realforhandlinger om et regeringsgrundlag. Men det er Moderaterne ikke med til, og det er nok vigtigt lige at have med i baghovedet her. Altså, der er Lars Løkke ikke med ved bordet. Det er han ikke med til. Dem, der sidder og laver sådan nogle udkast til aftaler, det er SF og Radikale, som gør det lige nu. Det er dem, hun har mødtes med først også. Der er virkelig langt til 90 mandater, hvis de gør det. Jamen, det er der. De ved jo godt. De er jo pinligt bevidste om i lokalet, at de skal have Moderaterne med. Og sådan som jeg hører det, så har de sådan nogle tanker om, at der i Publicistklubben, der sad Løkke jo og sagde sådan noget med, at valget var udskrevet utidigt, og at der var alle de her kriser, og de var i gang med en hel masse ting, og det var faktisk vigtigt. Og derfor føler de så også, at på et eller andet tidspunkt er der også pres på Løkke, fordi hvis han synes, det er så vigtigt, at vi skal have en regering, ja, så er der vel også grænser for, hvor lang tid han kan trække den ud. Og så er der også det, apropos nu nævnte Henrik jo de sidste regeringsforhandlinger. Altså jeg tror, alle de partier, der ikke var med til at sidde og skrive ting ned til at starte med, de havde det langt sværere, da de kom ind i lokalet senere ind. Det var for eksempel de konservative, eller faktisk også Moderaterne. For det der med at komme ind i et forhandlingslokal, hvor nogen allerede har på skrift aftalt, hvad vi er enige om, det er svært. Så det er også en måde at lægge et pres på Løkke. Men jeg tror, man kan sige, at de forhandlinger, der er foregået indtil videre, har været, altså det har været den nemme del. Det er sådan noget med, at man har set, er vi enige om, at vi skal gøre noget ved folkeskolen? Er det vi enige om? Skal der ses på drikkevandet? Ja, det skal vi se på. Skal der være et sprøjteforbud? Ja, det skal der. Og det er virkelig en no-brainer, det der. Der, hvor det bliver svært, det er, når så man skal til at finde pengene. Når man skal til
og det er jo især venstrefløjspartierne, skal afgøre, hvor langt vil man gå i forhold til at komme en Lars Løkke i møde, når det handler om, hvilke reformer skal der til. Og Løkke har jo, jeg tror meget Lars Løkke, så har han brugt sådan et udtryk med nogle røde flag sådan i de 4 hjørner. Hertil kan vi gå, og det skal være inden for det her. Og når jeg i begyndelsen af udsendelsen her sagde, det så svært ud, så er det fordi, at forhandlingerne er nået dertil nu, hvor det ikke bare er, skal børnene have det godt i skolen? Ja, det skal de. Det handler også om, hvordan skal pengene komme, og hvilke reformer skal der til. Og der ser det i hvert fald i talende stund ud til at være rimelig uforenligt mellem venstrefløjen og Moderaterne. Og dog, men nu min forståelse er, at Pelle Dragsted, og det er jo også det, han sådan melder ud, er ret imødekommende. Han kan også godt læse det her spil. Som jeg forstår det, så er de røde linjer for ham, at han kan ikke være med til reformer, der reducerer ydelser. Altså han kan ikke være med til en, hvad kunne vi forestille sig, kontanthjælpsreform eller førtidspensionsreform, der medførte lavere ydelser. Men at han sådan set er med på, at der laves noget erhvervspolitik, for det vil de her 3 partier, der sidder her også. SF skulle også være med på det, hvor der kommer nogle skattelettelser til dele af erhvervslivet, bare det ikke er banker og sådan nogle ting. Og grund til, at man sidder og taler om det, det er, at man ved godt, at når Løkke kommer ind i det der rum, så skal han have noget på selskabsskat eller så videre, men der prøver de så at hegne ind. Og så er der et andet sted, hvor de også allerede har erkendt deres nederlag, nemlig på formueskat. Den er helt død. Det var vi nogle stykker, der sagde allerede under valgkampen. Det kommer ikke til at blive til noget. Den er designet med 2 formål for øje. Det ene var, at man i valgkampen skulle se, hvor lighedsbevidste vi er. Og det andet formål var, at der var noget, der skulle kastes i puljen, når man skulle forhandle, så man kunne sige, det fik de borgerlige. Så det ved SF, det ved Enhedslisten godt, at de får ikke nogen formål. Som jeg forstår det, så er det slet ikke noget, man taler om. Altså, der er ikke et eneste parti, der kæmper for den formueskat inden det forhandlingslokale, så det er fuldstændig rigtigt, for Henrik siger, den er helt død. Og hvis man ikke er tilhænger af den, så kan man vel også takke Claus Jensen, metalformanden, for det. Ja, han har været hjælpsom efter valget. Alright. Men bare lige kort her i den her udlændingepolitik. Der er de røde partier. Sådan som jeg forstår det, så er der en hel enighed om. Der er ligesom 3 ting, hvor man er enige. Det ene, det er på økonomi, og det er selvfølgelig sådan lidt overordnet, men det er sådan noget med, at pengene skal passe. Det er det, jeg hører folk sige. Altså, man er enige om, at pengene skal passe. Hvad betyder det? Jamen, det betyder den måde, altså, man regner på i Finansministeriet. Ja, det er også lidt elastikagtigt. Det er lidt elastik, men det er bare sådan noget med, at man har i hvert fald hegnet ind, at du ved, når man, altså noget mellemfristede fremskrivninger, som Finansministeriet laver og ser på, passer pengene, kommer der nok skatter i kassen til udgifter og sådan noget. Altså, vi er helt inde i fastkurspolitikken, den må ikke komme i fare. Nej, men altså simpelthen, at der skal føres en ansvarlig økonomisk politik. Det er sådan lidt ligesom i bredeste forstand, ligesom dengang i det sorte tårn og sådan noget, som SF måtte købe dengang. Det kommer de også til at skulle købe den her gang. Så er man enige om, at det der med den stramme udlændingepolitik, det er noget DF. Det vil man ikke stille sig i vejen for. Der er stadigvæk masser af problemer. Det er ikke, fordi der ikke er problemer, fordi yderligere stramninger, som S kunne finde på at foreslå i en regeringsperiode, det vil nok blive svært. Men at linjen, den har man ikke tænkt sig fra de andre partiers side at ligesom det har gøre oprør mod. Altså Radikale og Enhedslisten, de har nikket. Ja, men jeg tror, det er vigtigt, at man nok gør sig klart, at det, som de er enige om, som jeg forstår det i hvert fald, det er, at den politik, der føres nu, den vil man ikke rokke ved. Og det er måske en vigtig pointe, fordi om lidt skal vi snakke Venstre og Konservative. Venstre var jo ude i valgkampen, eller lige før var det vist, og tale om det her med et opgør med konventioner. Ja. Og det er en rød linje. Altså, man vil ikke gå ind og ændre på konventioner. Man vil gerne føre stram udlændingepolitik, men der skal ikke ændres på konventioner. Ja. Og så det sidste, man er sådan enige om, det er sådan noget på miljø og landbrug og så videre. Det er hele den der drikkevandsdiskussion, hvor at man i øvrigt også sidder og tænker, hvad med Venstre her? Altså, der er jo SF er jo ikke interesseret. Det er ligesom, hvad skal jeg sige, elefanten i rummet, når SF, S og R sidder sammen. Fordi R sidder jo i en position, lige meget om det skulle blive den der regering hen over midten, så er de med i den. Og de er også med i den der centrum-venstre-regering. Så de kan være sådan rimelig afslappet, men SF er jo selvfølgelig nervøse for den der VK-diskussion, og hvad kan de finde på? Fordi så er de ligesom ude. Men der er også et pres. Man forsøger i hvert fald at lægge et pres på Venstre, som jeg forstår det, fordi man sidder ligesom og tænker, hvad kan Venstre egentlig holde til ikke at være med? De har tabt alle deres byvælgere. Hvis de skal stå i opposition på sådan noget landbrug, drikkevand-agtigt noget, altså så har de Inger Støjberg til højre for sig, som kan gå fuldstændig tale rent landbrugets sag, og Venstre skal have nogle af de der byvælgere tilbage. Så dem, der sidder inde i lokalet og forhandler nu, som egentlig måske kunne være interesseret i den der
brede regering hen over midten. De sidder selvfølgelig også og gør nogle overvejelser om, hvad kan Venstre egentlig holde til ikke at være med til? Fordi som de ser det, så bliver Venstre presset lige meget, hvad de gør. Men okay, nu tager vi så fat i den. Næste skridt. Joachim, du siger, at dem, der sidder inde i lokalet nu, og som egentlig er interesseret i, at V og K kommer med. Det er selvfølgelig ikke SF, men hvor interesseret er Mette Frederiksen egentlig i det? Min opfattelse er, at det er hun bestemt ikke afvisende overfor. Hun kan da godt se, at der er en... Ikke afvisende? Ja, altså det er sådan noget, hvis hun kan blive... Altså det tror jeg sådan set gerne, hun vil, men hun har selvfølgelig også... Der er nogle grænser for... Jamen hør her, altså der må man jo give Mette Frederiksen... Der har hun jo spillet med ret åbne kort hele vejen igennem. Hun sagde i valgkampen, at hun så 2 muligheder. Hun så en regering mod venstre, det er så den, de afsøgte mulighederne for nu, og så hun en bredere regering, lidt svarende til SVM, og så udvide med nogle andre partier. Så hun får ikke nogen problemer med, at du sagde noget andet. Og den regering, vi skal til at tale om nu, altså når vi skal snakke om V og K, hvad det gør vi nu. Ja, hvad er de til? Det er jo, bare lige for at få det ridset op, det er jo Lars Løkkes helt våde drøm. Ja. Og prøv lige, hvad er drømmen? Prøv lige konkret. Hvilke partier er det? Drømmen er en regering, drømmen er en regering gående fra i virkeligheden den, vi har haft, SVM, hvor vi så også inkluderer de konservative og det radikale Venstre. Og så er der lidt snak om, skal SF være med eller ej. Det tror jeg... Så, ikke. Det er vel enten... Altså der er 2 muligheder for en regering hen over midten. Det er en regering, som K er med i, og SF er med i, men det de begge to sagt nej til. Venstre har også sagt nej til at være i regering med SF. Og så er der jo kun den, som Henrik lige har skitseret op, SVM plus KR. Som er en flertalsregering. Som er en flertalsregering. Det skal, en regering hen over midten skal være en flertalsregering, fordi ellers så har den alt for ustabil. Men hvis vi bare lige fokuserer på Venstre en gang. Jeg synes faktisk, jeg får nogle... Altså, når det vi selv laver på BT, når jeg følger meldingerne, og dem, du taler med også, Joachim, det er ikke sådan helt nemt at finde ud af, hvor Venstre egentlig står, altså man skal på baglandet, og... Nej, jeg tror, hvad ved de egentlig som parti? De ved det ikke rigtigt endnu. Det er det korte, okay, det er det korrekt opfattet? Jamen altså, det er det korte svar. Gennem hele valgkampen, så hørte vi Troels Lund Poulsen omhyggeligt undgå at afskære sig muligheden fra at gå ind i en regering, hvor Mette Frederiksen var statsminister. Så skete der noget på valgnatten, hvor han pegede på, at der var 2 oplagte, var udtrykket, oplagte muligheder nu for Venstre. Det ene var en regering med Troels Lund Poulsen som statsminister. Jeg tror, at de fleste er enige om, at det kommer ikke til at ske. Det er du vel også enig om? Ja. Eller enig i nu, trods alt, Joachim? Ja, vi skal bare have det på plads. Det var rigtigt, da jeg sagde det. Eller den anden oplagte mulighed, som Troels Lund Poulsen fik det beskrevet, det var så en regering, Venstre i opposition. Man er så blevet en lille smule i tvivl, hvad der egentlig lå i det, som Troels Lund Poulsen sagde på valgnatten, fordi der er ret mange venstrefolk, der har travlt med at sige, men han sagde bare, at det var de 2 mest oplagte muligheder. Deri ligger jo så også, at der er andre muligheder, som er knap så oplagte. Herunder går jeg så ud fra en regering, hvor Socialdemokraterne sidder på bordenden, og Venstre og de konservative er med. Og så taler du, jeg skal nok gøre det kort, men du taler bare om, Simon, at Venstre er underlagt et betydeligt pres, og ja, det er Venstre fra landbrug og fra erhvervsliv på at gå ind og skadesbegrænse, forstået på den måde, at det man jo frygter i de kredse, det er, at der bliver dannet en regering mod altså venstrefløjen, fordi den kan blive dyr. Det, der så er overvejelsen hos Venstre, er jo bare, at det kan godt være, at dem, der opfordrer Venstre til at gå ind i en regering, er borgerlige stemmer. Det er også et langt stykke hen ad vejen dem, der spytter i kassen hos Venstre. Men det er jo ikke, i hvert fald ikke alle sammen nogen, der stemmer på Venstre. Og det, der er den store frygt i Venstre, og for så vidt også hos de konservative, det er, at vælgerne, ikke organisationerne, men vælgerne vil vende tommelen nedad, hvis de igen går ind i en regering. Jeg er helt enig. Jeg hører også ligesom man hører lidt 2 forskellige ting fra Venstre. Der er dem, der lægger meget vægt på ordet oplagt i Troels Lunds tale på valgnatten. Det er ligesom ses som en dør, for man netop kan gøre noget andet. Der kan være noget andet, der pludselig bliver oplagt, for man skal gøre det oplagt. Der er lidt elastik i metermål i den også. Men der er altså også dem, vil jeg sige, og der er også folk meget tæt på Troels Lund, som ligesom siger,
altså, de kan vitterligt ikke forestille sig. Kan du huske, hvor meget og hvor hæftigt de klappede der på valgnatten, da Troels Lund Poulsen sagde opposition? Ja, altså, det er helt vildt. Det er altså, jubelbrøl. Der er den analyse, at Venstre er... Den her fiasko kan man simpelthen ikke gentage, og at lige meget om ordet oplagt er blevet brugt, så er vi ude i sådan noget med, at så er det noget politikersnak, fordi man siger, du ved, perception is reality, altså den måde, det er opfattet på, også af mange i Venstres bagland og mange af Venstres vælgere er, nej, vi kommer ikke til at gå i regeringen med Mette Frederiksen. Hele ungdomsorganisationen. Og hele ungdom, den kan man ikke gå til. Det var nok også dem, der jublede den aften der. Det var det sikkert. Og så må man også bare sige, at hvis så Venstre skulle gå ind i sådan en regering, så skulle det jo være med argumentet om, man kan næsten høre det for sig, borgerlige stemmer, der arbejder. Det er os, der sikrer, at der kommer skattelettelser og alt det her. Altså vi er ligesom dem, der trækker en uundgåelig regering i den rigtige retning. Jeg er bare nødt til at sige, at det er jo præcis de argumenter, Venstre har ført i felten gennem 3,5 år. Borgerlige stemmer, der arbejder. Der har været posters over hele bybilledet med alle de skattelettelser, Venstre tilsyneladende angiveligt har skaffet os, fordi de har siddet i regering. Og hvad var vælgernes svar på det? Ja, det fik vi på valgnatten. Det ringeste resultat for Venstre i mands minde skulle de indskibe sig i sådan et projekt en gang til. Det er jo næsten masochistisk. Jeg er helt enig med altså ikke på de konservative. Altså hvis det ender der, Venstre af alle mulige årsager ikke kan overleve 4 år mere med Mette Frederiksen som statsminister. Altså, det er inde på her, det er jo V og K, som er de to gamle dage store, borgerlige, ansvarlige magtpartier. Og hvis Venstre er så lemlæste, at de ikke tør, ikke vil, så er det vel konservativt. Hvis Venstre ikke gør det, så skal K gøre det alene, og så kan de jo kun gøre det med SF, og det kommer ikke til at ske, så det finder helt usandsynligt. Det som der er jo noget psykologi i sådan nogle ting her også. Og politikere er jo også en slags mennesker. og det der jo ligesom er, det er jo sådan noget med, at nu har Venstre, altså så kan man godt komme til at tænke, også i Venstre, nogle steder i Venstre. Altså sådan noget, nu har vi været så meget ondt igennem. Vi har fået det værste valg i partiets historie. Vi er blevet udslettet i København. Så kan man godt komme til at tænke, skal vi så ikke, få noget ud af det? I det mindste få en ministerbil. Præcis. Det er det, du siger. Præcis. Og sådan nogle tanker kan der jo godt opstå hos mennesker, især hos nogen, som ser sig selv i politik, som er det der med at være i politik, hvis du ikke har en ministerbil, det er ikke særlig spændende. Så er der backinggruppen. Altså, der er Dansk Industri, der er landbruget, som jo giver altså et kæmpe pres. Og det er jo også dem, der betaler gildet et stykke hen ad vejen. Ikke? Jeg vil bare sige, min analyse er så, at hvis de lader sig friste af både personlige ambitioner om, at det er sjovt at være i politik, når man er forsvarsminister, eller hvad det nu måtte være, så begår man en gigantisk fejl. Jeg er fuldstændig enig. Det er en kæmpe fejl. Altså, men en blå lille midterregering, altså VK på den ene side, og du har S på den anden side, Moderaterne med selvfølgelig. Jeg synes ikke, det virker så sandsynligt, fordi at det der er også en selvtillid blandt de der røde partier, hvor man ligesom tænker, prøv at her, okay, så se på det der projekt over i Blå Blok. Altså, de føler virkelig derovre i Rød Blok, at de har en bedre chance for at lave noget, der er mere holdbart end det, der kan laves i Blå Blok. Og det giver en vis selvtillid, når man sidder og forhandler. Hvis ens analyse er, jamen, de andre, det kommer til at blive kaos. Altså, det er ligesom om, at afstanden for at nå en eller anden enighed mellem Lars Løkke og Pelle Dragsted synes nærmest mindre, end den gør fra Løkke til Messerschmidt. Ja. Og så vil jeg også bare sige, at Venstre og Konservative må vel også gå op med sig selv, om det skal være en normal tilstand i dansk politik, at Venstre og Konservative er, hvad skal vi kalde det, en underafdeling til Socialdemokratiet, eller om Venstre og Konservative vil være de førende partier i den borgerlige opposition. Det, der jo sker med usvigelig sikkerhed, hvis man indskiber sig i endnu et regeringsprojekt, hvor Mette Frederiksen sidder for bordenden, det er, at man overlader den borgerlige opposition til Alex Vanopslagh. Altså, det kan jo ikke være anderledes. Og vil man det? Eller har man en ambition om på et tidspunkt at vende tilbage til det, der jo i årtier har været normaltilstand i dansk politik, at det skiftevis har været Venstre og Konservative, der har haft faklen i den blå opposition. Og jeg er enig, men der er så dem, der mener, jeg er så ikke selv enig, jeg synes, det er lidt mærkelig analyse, at du ved, når man prøver at overtale sig selv om, man skal gøre noget, man godt har en tvivl om, så prøver man jo at finde på nogle argumenter. Og nogle af dem, som godt kunne tænke sig, at V og K gik ind i en bred regering henover midten, de siger så noget med, at jamen, det kunne faktisk være en styrkelse af den der VK-akse, hvis man netop gjorde det. Altså,
Men det er jo stadig... Men jeg synes, det lyder som om, man overtaler sig selv, forsøger at overtale sig selv til den gode idé. Altså, hvis du er i tvivl om, hvad det er, der kommer til at ske, så er det jo den VK-aktie, som jeg så forstår må blive styrket, kommer til at stå ved pressemøder, hvor Mette Frederiksen står i midten. Så meget for VK-aktien. Og uddeler fødevarechecks til højre og venstre, og hvad vi har så lige har set. Jeg har lige sidste spørgsmål i den her runde. Det er, Joachim, du var inde på det her afstanden fra Lars Løkke til Morten Messerschmidt er længere end fra Lars Løkke til Pelle Dragsted. Jeg kan godt forstå, hvad du mener. Altså, det er også det indtryk, jeg har sådan på overfladen, især når jeg ser Pelle Dragsted udtale sig meget rosende om Løkke, og han... Altså, jeg har bare på filmen, han siger alle de rigtige ting, men hvor meget betyder det for Lars Løkke reelt, og for Mette Frederiksen for den sags skyld, hvad Enhedslisten også er for et parti? Jamen, det betyder... Hovedbestyrelsen, forretningsudvalget, de medlemmer, der er valgt ind. Men det betyder jo ret meget. Altså, det her, det er et eksempel på, og sådan er det jo med forhandlinger, at personer og personlige relationer betyder meget. Det er ikke fordi, at Pelle Dragsted og Lars Løkke har en særlig tæt personlig relation, men det er, at Pelle Dragsted virker meget, meget opsat på, at det skal lykkes at danne den her regering. Og min analyse er også, at Pelle Dragsted er på en mission, for at sige, han er også på en mission, der handler om at forandre Enhedslisten og gøre det til et mere pragmatisk parti, og det er hans mulighed for at gøre det her. Det kan give ham nogle problemer i hans bagland. Det tror jeg. Men det er immer væk missionen, han er på. Så når jeg siger afstand, så er det jo ikke politisk. Den er stor, og jeg vil også sige på mange træk større, end den er mellem Løkke og DF. Men det er det der med, at der er en villighed til at få tingene til at fungere. Et af de ting, som er vigtige for Løkke, og egentlig også Mette Frederiksen, hvis det skal lykkes med den der centrum-venstre-regering, det er jo det der sådan er lidt svært at kvantificere sådan noget med, får vi et spillerum til at agere? Kan vi forhandle til højre, uden at Pelle Dragsted står og skriger, at de pisser os ned ad ryggen og tror med at vælte os? Det er jo sådan noget, det er sådan noget, man skal prøve at få en fornemmelse af, og det virker på mig, for jeg hører, at det er der, det mener man, der er en mulighed for. Så samarbejdsvillig er Pelle Dragsted. Jamen altså, en væsentlig forskel, hvis du sammenligner parret Løkke og Messerschmidt med parret Løkke og Dragsted, er jo, at sidstnævnte par ikke afskyer hinanden. Præcis. Altså, det er jo trods alt... Personligt. Jamen altså, og det kan man sige, det er ikke noget med politik at gøre, så har det alligevel. Fordi Morten Messerschmidt har slået sig op på at ville bekæmpe Lars Løkke, og det modsatte gør sig sådan set også gældende. Det er jo et rimelig skidt udgangspunkt for et samarbejde. Vi rykker fra regeringsforhandlinger til Borgernes Parti. Altså ærligt, jeg er lidt i tvivl om, hvor jeg skal starte og slutte det her. Det har jo været et kæmpe cirkus og episk shitshow. Kaos. Men hvis vi skulle starte et sted, skulle vi så ikke starte med Lars Bojes løn, hans formandsvederlag og de vedtægter, hvor det er jo kommet frem, at altså, man kan ikke vælte mand. Altså partiet kan ikke komme af med den mand i de næste 4 år. Har vi nogensinde set noget lignende? Nej, det har vi ikke. Og altså, det er jo en fortryllende historie, også hvis man går ned i detaljerne, fordi den her med, at Lars Boje skal have 60.000 af Borgernes Parti, udover hvad han i øvrigt får for at få i Folketinget, det er en beslutning, der er truffet af Borgernes Partis folketingsgruppe. Og der minder jeg lige om, at den består i talende stund af 2 mand, inklusive Lars Boje, som hvis jeg ikke helt har misforstået det, har vetoret. Har vetoret, ja. Så den, det er et meget godt forhandlingsudgangspunkt. Jeg kan egentlig ikke forstå, at han ikke har skruet noget højere op til 60.000 med det forhandlingsudgangspunkt. Jamen, det er jo hat og briller, det. Han er den største levebrødspolitiker og lykkerider, jeg kan mindes i dansk politik. Og det, der er det store, altså på et eller andet punkt, sådan tænkte jeg faktisk i går, så må man sige, okay, det er måske er han genial, den her mand. Fordi han laver ligesom et parti, som handler om, du ved, at vi er imod systemet, og vi er imod eliten, og alle dem, der bare hytter deres egen, hvad hedder sådan noget? Hytter deres egen skin, og alt sådan noget. Og så er det som om, at dem, der har stemt på ham, de er sådan set, ja, det lyder godt, og så bliver de helt blinde for, der findes ikke nogen anden i dansk politik, der hytter sit eget skin så meget som Lars Boje selv. Jeg vil så sige, fordi jeg kan godt forstå, at du får tanken, men hvis han virkelig ville penge og
maksimere den gode Lars Boje, så havde han jo ikke smidt Jacob Hayes på... Det går ikke ud over hans egen pengepunkt. Han må ikke bruge de penge, de mister på det, kan han ikke bruge til at give sig selv løn. Ja, det er du ret i, men partiet får dog mindre at gøre med. Men okay, din pointe er så, min pointe der er ikke mindre til Lars Boje. Han er interesseret i sig selv. Prøv at høre. Han får suverænt nu det højeste formandshonorar af nogen i Folketinget. Af nogen. Vi skal op på sådan noget... Han skal have 60.000. De andre, der får højst, det er jo sådan noget 40.000 kroner, som jeg forstår det. Jeg mener, det er Alex Vanopslagh, som får 40.000. Ja, det er der andre, der får 40.000. Det gør Inger Støjberg. Det gør Inger Støjberg. Hun får også 40.000. Så er der en række, Venstre og Socialdemokratiet får noget. Ja, de får noget, når de ikke er i... Nu vil jeg så godt binde en sløjfe, fordi der er en anden, der er oppe og kysse en indtægt svarende til den der. Hun hedder Cecilie Liv Hansen. Ja. Og det er jo en anden som politiker, der blev lidt berømt hen over påsken. Men hun har trods alt også valgt ind 3 steder. Jo. Altså, hun er, skal bare lige have med, hun er både i kommunalbestyrelsen og regionsrådet og i Folketinget. Men arbejdsugen har dog kun det antal timer, den har, og hun har børn derhjemme og sådan noget. Så mere for at sige, at det er så en anden af de figurer, der pludselig gik hen og blev berømt det, jeg synes, hen over påsken. er et problem for Lars Boje. Det er, at der ikke er sammenhæng med, hvad han siger og hvad han gør, hvad han prøver at vise. Han prøver jo at vise, at han er mod systemet. Han er mod pamperi. Og han er på en idealistisk mission. Men det rimer jo bare ikke godt med, at du skal tage dig ekstremt godt betalt for at være det. Altså, Messerschmidt fik ikke nogen formandshonorar, da partiet lå nede på 2%, vel? Altså, de sidder 2 mand. Men de er ikke engang en folketingsgruppe, og så skal han på en eller anden måde have den højeste honorar overhovedet. Det er jo Yes, okay. Alle er enige om. Alle kan se. Det er så skørt, det her, som det overhovedet kan blive. Men jeg har et spørgsmål til jer begge to. Fordi der er 77.000, knap 80.000 danskere, som har stemt på borgernes parti. Vil de stadigvæk se Lars... Altså, kan han vælgermæssigt overleve det her? Nu skal jeg passe på med, hvad jeg siger. Men altså, det er jo bare en gruppe vælgere, som er lidt svært at sætte i en eller anden bås. Det er jo en eller anden... Altså, med det forbehold meget kan ske og sådan noget, så vil jeg sige, at Lars Boje er nok ikke på holdet, der satser på et lynvalg eller et omvalg, vel? Fordi så tror jeg, han får tæsk. Og så må jeg også bare sige, og det bliver sådan lidt mediemagasinsagtigt. Jeg synes måske også, der er nogle medier, der skal kigge en lille smule indad i forhold til den måde, han blev dækket på under valgkampen. Du roste ham. Ja, men hør her. Hør her. Jeg sad her og skummede, hver gang du roste ham. Han gjorde det godt. Han var dygtig til at sælge sig selv. Jeg forudså, at han ville komme ind. Det gjorde han også. Jeg har faktisk vundet et væddemål med en førende politiker på den konto, kan jeg godt afsløre. Jeg vil ikke sige hvem. Men man skulle måske fra mediernes side have fokuseret lidt mere på, hvad var det for nogle folk, der blev stillet op? Hvad var det for nogle lykkeriddere, som stod der på listerne og sådan noget? Og der må vi jo sige, at alle de her festligheder, der er løbet hen over scenen i de seneste uger, er jo et vidnesbyrd om, at der kunne man måske, og det kan vi jo så alle sammen tage til os, med fordel have kigget lidt nøjere på, hvad er det egentlig for et parti, og hvad er det egentlig for nogle folk? Den tager jeg gerne på mig. Men alle vidste, at Lars Boje var en lykkeridder. Han var formand for Nye Borgerlige i 1 uge, inden de ekskluderede ham. Hvorfor? Fordi han havde 55.000 kroner om måneden for at være partiformand for dem. Nu har han fået alle de penge, han gerne vil have. Men altså, manden har jo igennem sin hele karriere været en lykkeridder. Altså, det er så åbenlyst. Men betyder det her så noget for, hvor stærke blå blok er? Altså, man kan jo sige, at i forvejen var det rimelig usandsynligt, at den her med, at Moderaterne skulle finde sammen med alle de blå partier, og så kunne der dannes en borgerlig regering. Den lå på et meget tyndt sted. Og der kan man vel godt sige, Joachim, at den er ikke blevet mere sandsynlig. Nej, det er den ikke, men jeg vil så sige, at det er jo bare blevet anskueliggjort, hvorfor det ikke var sandsynligt. Fordi tanken, og den har der mange, der har haft i Blå Blok, der er jo ikke nogen, der på valgnatten i Blå Blok stod og jublede over, at borgernes parti var blevet valgt ind. Altså mange i Blå Blok havde hellere set, at det havde været stemmespil, fordi de synes, det er bare svært ud at lave noget med dem her, altså fordi de også tænker videre end bare den her valgperiode. Hvordan skal Blå Blok komme tilbage? Og det er bare svært med borgernes parti. Så ja. Men hvad vi ved nu, uanset at medierne ikke har passet deres job, Henrik. Nej. Men der er kommet en masse ting frem. En af dem, der har forladt partiet, det er jo, den ene, det er Jacob Hayes, og den anden, det er, han er blevet ekskluderet. Og så den anden, det er Emilie Skytte, som selv har forvalgt at forlade borgernes parti.
og hun var i TV2 News og forklare, hvorfor hun egentlig har forladt partiet. Prøv lige at høre, hvad hun svarer til det. Du spørger, kan vi lige igen? Hvorfor har du forladt Borgerlige Parti? Det har jeg, fordi jeg har en kandidatgrad fra CBS i Strategy, Organization and Leadership. Det er en engelsk kandidat, så det er ikke mig, der afgør, hvilket sprog de underviser. Men hvad hedder det? Og derfor så kan jeg professionelt og menneskeligt ikke stå inden for det projekt længere. Jamen, så er det jo sat på plads. det Det er jo godt nok. Det skal man da huske at tage med videre, hvis man får et eller andet spørgsmål. Nu har jeg jo en sølvmedalje fra OL, og derfor kan jeg jo sige, at det her det er noget af det skørste, jeg nogensinde har sagt. Du har også vundet Vild med dans, ja, og fordi jeg har vundet Vild med dans, så kan jeg nu sige, at det her, det var virkelig skørt. Ja. Jeg synes, det giver lige så meget mening, som det, hun sagde lige her. Vi er næsten ved vejs ende, men som lovet, så skal vi lige kigge på en meningsmåling, som blev bragt efter valget. Og jeg tror, Joachim, du sagde vist til mig på et tidspunkt, var det i går, du sagde til mig, at det her, det er jo nok den mest ligegyldige meningsmåling, der findes i en valgperiode. Og så var jeg sådan, Så skulle den med. Og dog, altså jeg kan sige, at vi bragte den selvfølgelig, da nyheden her kom tidligere på ugen, vi bragte den på BT. Der var virkelig stor interesse for den. Ja. Og når ord som lynvalg, omvalg kører rundt i debatten her, så lad os da lige kigge på Jo, men jeg tror bare, det jeg sagde, det var, at der er ikke nogen meningsmåling, som partiformændene eller folketingspolitikere interesserer sig mindre for, end den første meningsmåling efter et valg. Også i den her situation? Ja, også i den her. Ja, og dog. Altså, den er nok lidt mere interessant, end det plejer at være, fordi vi tager den der snak om, det kunne gå hurtigt med næste valg. Og så synes jeg faktisk, nu har Joachim talt den vældig meget ned under gulvbranden her. Jeg synes faktisk, der er flere interessante momenter i den. Altså, bemærk lige Venstre. Ja. Bemærk lige Venstre, der fik et kanon dårligt valg. Og som om det ikke kunne gå værre, det kunne det altså. Nu står de til 8,8%, er på samme størrelse som de konservative. Lige om lidt så er de konservative større. Og så bemærk lige, hvordan Dansk Folkeparti stormer frem. 10,3% til Dansk Folkeparti. Og ja, som du siger, konservativ og Venstre præcis lige store. Og Liberal Alliance også. 8,8. 8,7. Og LA 8,7. Det er heller ikke for godt. Bare lige lad mig det ved det konservative Folkeparti. Altså ved valget her 24. marts, der får de 7,6. Det var et resultat, som overraskede alt og alle, og altså bedre end det meningsmåling havde vist. Og nu kommer den her måling, som siger 8,8. Jeg har været indenfor, jeg nævnte det tidligere, at konservativ i nogle af de der store højborgerlige kommuner nord for København, flere steder er det største borgerlige parti. Betyder det her noget for Mona Juul i det, som hun skal igennem her i de kommende dage? Altså i forhold til deres overvejelser om skal ikke? Ja. Er det et vink med en vognstang? Nej, det jo er. Hvis jeg skulle tolke på det, hvis jeg sad i de konservative, så kan man jo sige, at den position, hun har lagt, hvor hun jo på intet tidspunkt har afvist at gå ind i den der midterregering, det er jo ikke, fordi den er i hvert fald blevet underkendt, og det er den heller ikke. Det blev den ikke ved valget, og det blev den ikke efter valget. Man siger, de fik ikke et helt fantastisk valg, men den er ikke ligesom underkendt, så jeg synes, hun vil kunne med god ret sådan, kigge på sådan en måling og så sige, ja, men, jeg har et rimelig bredt spil. Men Joachim, når man nu er i optur, som de konservative er, ifølge den her måling, ville det så ikke være fuldstændig tåbeligt, hvis de konservative sagde, godt, så går vi lige ind i en regering og lader os spise med hud og hår af Mette Frederiksen og Lars Løkke. 100%. Jeg mener, det ville være en gigantisk fejl, hvis de gjorde det. Jeg prøver bare ligesom at sige, hvordan jeg tror, de kigger på det her. Og det er jo heller ikke en måling, bare lige for. Det er jo heller ikke en måling, hvor Venstre siger, godt, så hopper vi i en regering, så skal det nok gå alt sammen. Tværtimod. Jamen altså, prøv at Venstre er en virkelig, virkelig svær situation. Altså, det er sådan et parti, der har svært ved at... Altså, der er ikke nogen valg, de kan træffe, uden der er en bagside af det valg. Og så, hvis jeg skal nævne, hvis vi nu skal gå ned i det, så vil jeg faktisk også sige LA 8,7. Altså, det er en eller anden indikation af, at der har selvfølgelig været den her kokainsag under valgkamp, så har der været det der Cecilie Hansen, som er ude. Ja, efter valget og så videre. Der har været nogle møgsager. Men de har sgu også lidt...
noget troværdighed, der skal genvælges. Ja, og apropos vores genvælges. snak før om, hvem er det, der skal stå som dem, der har faklen i den blå opposition, så synes jeg da nu, at det må være fristende for både de konservative og Venstre at prøve at fravriste Liberal Alliance den fakkel, når nu de er sådan lidt svækket, som noget kunne tyde på. Ja, men igen, du ved, der kan jo være et par år til et valg, så det kan jo ændre sig meget. Og jeg synes, man nu sidder i LA, og så ser man på det der valg, så siger man, Alex Vanopslagh gik frem på de personlige stemmer. Marginalt, men han gik dog ikke tilbage overhovedet. Han gik frem. Partiet fik det bedste valg i historien. Altså, det er jo ikke sådan, at de er slået ud. Altså, de kan jo godt komme tilbage. Ja. Det er jo en rimelig analyse at lave. Men du har ret i, dynamikkerne ændrer sig jo, selvfølgelig, hvis vi får en blå blok, Venstre tilbage. Og det er altså ikke en naturlov, at det er Venstre og Konservative, der tegner det borgerlige Danmark. Hvis de indskiber sig i et eller andet midterhalløj, så tro mig, så vil en Morten Messerschmidt, der i den her måling står til over 10%, så vil han vil synes, det er det fedeste her i verden, fordi det vil være en fantastisk platform for ham til at være en markant figur i den blå opposition, ligesom det også vil være en foræring til Vanopslagh. De har virkelig gode muligheder, DF. De har også masser af selvtillid, men de har også noget at have det i. Altså, det har vi vist talt om før, men jeg tror, vi begge to tror, at de kan godt gå ind og blive det suverænt største. Og så er det er jo helt tydeligt, at Støjberg er jo ikke længere sådan rigtig en konkurrent, vel? Altså, hun har tabt pusten, og Lars Boje Mathiesen er det slet ikke. Der kan ske mange ting. Altså helt nu, hvis vi skal sådan sidde og sådan... Altså, jeg vil ikke udelukke heller. Det er altid nemt at sige, at man ikke vil udelukke noget, fordi så har man ikke sagt noget. Det er ikke den mest oplagte. Nej, det er det ikke. Men jeg vil bare synes, at man kigger lidt nogle år ud i fremtiden. Altså, jeg vil på ingen måde blive overrasket, hvis vi begynder at se nogle partier, der for eksempel lægger sig sammen. Altså du ved, DF, DD, hvis DF bare går op, DD går ned, og det er jo der, at vælgerne kommer fra, så vil jeg ikke sådan blive helt chokeret, hvis det var sådan, at de to godt kan finde ud af at arbejde sammen, når magtforholdet er blankt afvist det, når de bliver spurgt. Det er ikke den første, der har fået idéen. Nej. Det er selvfølgelig afvist. Den glæde, det må vi vente. Det er meget spændende. Bare til allersidst. Jeg går ud fra, hvis jeg spørger, hvem bliver Danmarks næste statsminister, så siger I Mette, ikke? Ja, jeg siger Lars Boje Mathiesen. Yes. Det var Mette og Mette. Han får løn som statsminister, men det er så også det eneste. Men jeg vil gerne høre, hvornår sker det? Hvornår har vi en regering? Jeg tror, at når sådan nogle partier sidder sammen, nu er det 3 partier, der sidder sammen, og de er begyndt at lave aftaleudkast. Hvis det her, det nu falder sammen med altså når der kommer Løkke ind, der bliver ikke nogen regering hen over midten, så tror jeg, så går det hurtigt, når man er begyndt at skrive. Så tror jeg 2-3 uger. Så vi skal ind i maj. Og hvad er det så for en regering, du tror, der kommer? Så tager det den der centrum-venstre-regering. Ja, jeg ved ikke, det forklarer måske ikke godt. Når det ligger fast... Jeg kan mærke, at Henrik har meget svært ved at blive optaget her på bånd og spille det. Når det ligger fast... Min pointe er der, når det ligger fast, at V og K ikke kommer til at gå ind i en bred regering hen over midten, og der kun er et centrum-venstre alternativ, og de allerede er begyndt at skrive aftaleudkast og så videre, så tror jeg, at så går der 2-3 uger. Så tror jeg, det går relativt hurtigt. Men nu skal det jo altså lige afklares, hvorvidt der kan komme venstre, og der skal en ny runde til, og vi skal måske have en ny kongelig undersøger, fordi hele pointen er jo, hvis det skal ende med sådan en regering som den, du forudskikker der, så er der nogle partier, der skal bøje sig ganske meget, og de har alle sammen et behov for, at det skal se enormt svært ud. Ikke mindst har Lars Løkke det, så altså, jeg tror, vi er på den anden side af 1. maj. Det tror jeg også. Han er 100% og også fordi, i øvrigt bliver det interessant at se, hvad det er for nogle taler, hun vil holde der. Jeg tror også godt, vi kan komme ind i midt i maj, og så videre. Det er ikke det. Tingene, der kan trækkes meget ud. Det jeg prøver at sige, der 2-3 uger til det jeg prøver at sige, 4-5. Når jeg siger, det kan gå hurtigt, så er det fra det øjeblik, at man ved, hvem er det, der kan danne regering. Når det ligger fast, at det kan man kun med centrum venstre, så tror jeg, det går hurtigt. Men vi er et stykke fra det punkt, hvor vi kan sige, nu skal der dannes den og den regering, og nu skal vi forhandle, fordi vi skal altså lige først undersøge, vil de ikke V og K. Det bliver nogle meget interessante dage i dansk politik. Herfra vil jeg sige tak til jer to. Det var en kæmpe fornøjelse at have en boys-dag i studiet. Yes. Og tusind tak også til journalist Emilie Maja Jeppesen, som har hjulpet mig med at stykke den her udsendelse sammen. Og til Frederik Riis Jacobsen, som sidder ude i regien og trykker på knapperne. Og Bob.
tusind tak for god ro og orden til Bob. Hvor er det en sød hund. Tak skal du have.